Hej og velkommen. Nu er det min anden video i dag, og nu vil jeg lave lidt med fodbold, og nu vil han vise sig selv, fordi han skal skyde 5 skud, og ja, det skal jeg også, og jeg starter nu. Så lidt gammel der. Og det bliver bare herfra. Må du ikke længere herude af? Det er meningen, jeg også vil gøre det, ikke? Ikke? Nu er nummer 1. Ej, nu er det svært en misser. Sebastian? Vi laver 5 gode skud. Så korter vi bare lige. Nu kæft, vi cutter! Spasser. Nummer 2. Der var ikke så meget fart på. Ej, nu begynder det at regne. Nummer 3. Nummer 4. Nummer 5. Så kommer vi bare ind her. Bare lad den fylde, det gør du ikke også. Fordi så er vi nemmere ved at koge. Så, nu er det ligger over ham, min kameramand vent. Se, han tager først lidt med venstre. Godt, komme. Den gik ind over 11-mandsmålet. Ja. Husk at sige nummer. Ja, den er stadig lige lidt på, midt på. Det her, det siger jeg ikke til nogen, vel? Ups. Nummer 2. Over i siden. Nummer 3. Sæt en ude i siden, læg over.
Eller lave et hårdt skud. Bare spark til, og så sæt den midt på. Eller sådan et eller andet. Ja. Nummer 5. Den sad godt. Nå. Tak fordi I så med. Og så til den her video. Der bliver nogle få klip. Men det var... Ja. Hej. Kan du sige farvel?